dag er jeg i spilseverdenen, og det er faktisk meget spooky. Det er faktisk dage i spilseverdenen. Der er 2 forlystelser, hvor jeg skal prøve, hvor der kommer sådan noget frem til mig. Så jeg går lige i gang. Jeg går lige hurtigt i gang. Jeg skal lige lukke kisten, før jeg kan gå videre. Jeg skal lige lægge mig ud. Og vi går den her vej. Hvad er der her? Hvad er der her? What the fuck? What? The fuck? The fuck? What the fuck? Går vi videre. Og jeg skal lige have noget vand ved det. Jeg ligger jo lige på os. Så har jeg fået noget vand. Jeg skal lige hurtigt kigge på min skygge. Og vi filmer. What the fuck? Jeg tror, vi skal gå stille og roligt. Oh fuck. Shit. Come on, nigga. Jeg står helt stille, så gør den ikke noget. Jeg står helt stille. Jeg gemmer mig ind i den der kiste. Nej, det er det. Omar, du skal lade som du falder. Nu er du vel ikke så sej mere. Ses. Omar! Skynd dig, bare gem dig. Jeg skal nok tage mig af ham. Hvem er du? Jeg er en, der hjælper folk. Okay, bare til den. Så er vi nede. Vi er nede den der grotte. Grotte, ham der fortalte. Du har spist mig. Vil du skal tage video, når jeg får test? Må du skal lade som du vælter mig. Det er fucking awesome shit. Han slår igen. Kom op, bare.
Er den låst?